Nu skal vi lige ind i drengehytten. Den er ikke helt færdig. Halløj. Hvad er no. Velkommen til vores drengehytte. Jo. Der er rimelig meget ægget. Det er fordi, der ikke er så meget. Vi er ikke noget særlig langt. Nej. Men... Vil du fortælle, hvor vores madrasser de skal stå, som vi kan sidde og chille i? De skal så stå herover. Ja, her. Og hvad med vores fjernsyn? Derovre. Ja, lige her. Ved. Ja. Og eller, vi ved det ikke endnu. Det kommer an på, hvilken fjernsyn vi får. Og så herover så kommer der til at stå sådan et bord her. Der kan vores, for eksempel vores pinballmaskine stå. Ja, der kan vores pinballmaskine stå og sådan noget. Og herover prøv at gå derhen. Gå derhen. På den her... De her hylder, der kan... Vores slik være. Ja. Så vi kan chille. Og så skal vi have en masse maraton, filmmaraton. Og forhåbentlig også nogle af vores YouTube-videoer kommer også til at foregå her. Det går... Eller... Ja. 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 Hej.